Bare nærmere, Annie. Vi alle sammen er hamrende sulten, og man vil næsten spise, gøre hvad som helst for at få mad lige nu. Og husk, Skal nok gå, skatter. Det er bare insekter. dybe vejrtrækninger. Annie, Ja. du skal klare 3 gange 30 sekunder i selskab med orme. Du klarer det, skatter. Selvfølgelig. Annie. Så sker det. Take it away. Let's go. Så fint, så fint, så fint, så fint. Skatter, træk vejret. Du kan godt, for helvede. Du kan godt. Det er så flot. Træk vejret, skat. Det gør ikke en skid. Og det første måltid er i hus. Kommer der flere orme? De er på vej ud. Ej, hvor hun sej, hva'? Det er så køligt, det der. Det er... 3, 2, 1, go! Der er 2 måltider i hus, Annie. Hvis du klarer de sidste 30 sekunder, så er der fuldt hus. Så kan du vende hjem med 3 måltider til din Så lejrkammerat. hold den. Du kan. Det er det sidste. Kom nu, for helvede. Du kan godt, Nu skatter. kæft, hvor er det stærkt gået, det der. Så imponerende. 10 sekunder til. Kom så, Annie. 5 sekunder. 5 sekunder til. 3 sekunder. 2 sekunder. 1 sekund. Sådan, go! Flot, Annie. That's it. Go. Take her. Finito. Få det, Det skal da ikke komme ind på det. få det nu væk. Hvor er det flot. For helvede, mand. Der er orme i min BH i mine underbukser. Annie, hvornår har du sidst haft så mange orme på dig? Aldrig. Aldrig. Jeg har kraftet mig med mine bryster endnu. Fuck. Fuck. Jeg er hamrende rystet. Jeg synes, det var det klammeste. Altså virkelig, jeg kan slet ikke engang beskrive det. Men jeg gjorde det for, at holdet kunne få mad. Fuck, hvor var det vildt, skatter. Hvor er det flot. Ja, du gjorde det rigtig godt. Skatter.